måske jer alle sammen. Jeg har en, som I kan se, en meget lang tale her, som jeg tænker mig at holde. Det er sådan, når man får at vide, at man får, hedder det hæderspris eller ærespris, sådan noget i den stil der. Så den første tanke, man får, det er, hvorfor lige mig? Og den næste, det er, hvad skal jeg sige? Jeg skal faktisk ikke holde den der tale, bare roligt. Det første årsmøde, jeg var til, der var jeg meget ung, det var i 90'erne. Der var der også en, der fik en hæderspris. Jeg vil ikke nævne hans navn, men han holdt en tale, der var en halv time lang. Jeg ved ikke, om han døde undervejs, eller vi døde undervejs. Jeg har aldrig set ham siden. Der var ufattelig mange detaljer fra hans personlige liv, og det vil jeg skåne jer for. Og nu har Ulla også givet nok detaljer fra mit personlige liv om leverpostejmad og leverpostejmad og leverpostejmad. Så jeg tænker ikke, at I behøver at høre mere om mig. Og jeg synes i virkeligheden, at den, der bør hædres, eller de, der bør hædres, eller det, der bør hædres, det er i virkeligheden lovmedicin. Der har Ulla hugget en del af mine talepunkter, desværre. Men jeg har været med siden 94. Der fik jeg min første stilling som grøn reservelæge på Gentofte Hospital. Og så har jeg været i lovmedicin lige siden 30 år. Og jeg synes, det kunne være sjovt at se på, hvad der sket i de 30 år. Hvad er der sket med lovmedicin? Jeg synes jo, det er et fantastisk fag at være i. Og det kan måske illustreres af, hvad der er sket i de der 30 år. For jeg tænker, det var måske ikke det mest attraktive fag på det tidspunkt. Altså jeg tænker i 94, der var lungemedicin ikke noget særligt, og det var sådan lidt uset, hvis man ikke kunne blive andet, så kunne man nok blive lungemediciner. Men det er jo en helt anden situation, vi er i dag. Der er jo sket revolutioner. Altså for det første, hvis vi bare tager nogle få punkter, i 1994, der var 2 professorer, der var en i København, der var en i Aarhus. Hvad har vi i dag? Vi har 15 professorer, sådan giver man tænkt. Jeg kunne ikke helt finde ud af, at det blev 14 eller 15, men det ligger der omkring. Jeg talte, hvor mange publikationer, der blev lavet i 94 med en dansk medforfatter, og jeg kiggede så kun på KOL og astma, fordi det var uoverkommeligt. Der var med en dansk medforfatter, var det 34 publikationer, som handlede om KOL og astma, hvor der var en dansker med. Hvor mange tror I der er i, nu tager vi 2023, hvor mange var der? Noget på? 362. Så det er gået fra 34 til 362 publikationer. God pointe, det Jørgen sagde, det der publicere, og der bliver publiceret. Det er jo en artikel hver dag, hvor der er en dansk medforfatter, der handler bare om KOL og astma, og så er der alle de andre områder. Hvis vi ser på den medicinske behandling af KOL og astma, så var det dejligt nemt i 1994. Der var 3 præparater fra dem nord for Roskildevej, det var AstraZeneca. Så var der 3 præparater fra dem syd for Roskildevej, det var GlaxoSmithKline. Og så kunne man bruge lidt Beodual og drysse det ovenpå, og så kom lidt senere, så kom der Spiriva. That's it. 8 præparater. Nu er der 60 præparater. Jeg talte det her for et par dage siden. Der kan man så sige, hvis man skal dryppe lidt malurt i bæret, jamen, så de der 60 præparater, det er lidt det samme som de 8. Det er bare en ny formulering og lidt kombi og lidt længere varighed og sådan noget. Så det er måske ikke det allerstørste fremskridt. Det er måske ikke de der 60 præparater. Men så har vi hele den biologiske behandling. En behandling, der har revolutioneret behandlingen af svær astma og er på tærskel til at revolutionere behandlingen af svær KOL. Så det er jo fantastisk. Så er der NIV-behandling. I 2003, hvor vi sådan rigtig vidste, at der var evidens for, at NIV virkede, der lavede vi en undersøgelse af, hvor mange steder man kunne give NIV på lungemedicinske afdelinger. Der var en afdeling på det tidspunkt, der kunne give NIV. Ved I, hvor det var henne? Har du noget bud? Esbjerg, nemlig. Det er fuldstændig rigtigt. Der var hvad? Okay, godt. Ja, men du har altid ligget lige bagefter, Inger. Så. Nej, der var en meget fremsynet respirationsfysiologisk interesseret mand, der hed Jens Ingemann. Han havde set lyset langt før der var evidens, og han havde indført det på mange senge. Det var sådan noget med, de havde 4-5 apparater, vi andre vi havde ikke nogen. Så det gik jo, altså det gik over stok og sten i Esbjerg, men der var ingen andre steder, der gjorde det. Og nu kan man jo give NIV på alle afdelinger, og der er hjemme-NIV, og der er hjemme high flow og så videre, så der er jo også sket en fantastisk udvikling. Der er også sket en stor udvikling med hensyn til bevidstheden om KOL. Vi lavede i Lungeforeningen på et tidspunkt, så lavede vi en undersøgelse af, at vi fik sådan et analyseinstitut til at kigge på,
hvor mange kendte Kold. Altså, de ringede rundt til 1.500 mennesker og spurgte, hvad ved I om Kold? Og folk anede ingenting. Altså, der var 80% af dem, man ringede til, de anede intet om, hvad Kold var. 30% troede, at Kold og lungekræft var det samme. Så det siger noget om, hvordan det var. Det var altså i 2005, at det så sådan ud. Jeg tror i dag, der ved stort set alle, hvad Kold er. Så det er jo ikke bare vores faglighed, der har rykket helt fantastisk. Det er jo også folks bevidsthed og den opmærksomhed, der er kommet omkring nogle af de sygdomme, vi behandler. Og det er bare, hvad der så er sket på Kold- og astmaområdet. Jamen, så er der sket fantastisk meget med ultralyd for eksempel. Altså, ultralyd var non-existing, da jeg startede i lungemedicinen, og nu er det en dagligdags ting i diagnostik af blødersygdomme og lungesygdomme. Så der er igen en fantastisk udvikling. I 1994, der behandlede vi lungefibrose med noget, som gjorde mere skade end gavn. Og nu har vi en effektiv sygdomsbremsende behandling. Så der er jo sket vildt meget. Så er der sket en masse inden for kræftområdet, der er sket meget inden for kirurgisk behandling af emfysem. Det kan vi selvfølgelig ikke tage helt æren for, men i samarbejde med andre specialer, så er der også sket kæmpe udvikling der. Så jeg synes jo, at lungemedicin har igennem en rivende udvikling, der gør, at man kan være stolt af at være lungemedicin, og man kan være glad for at være lungemedicin. Og så er der ikke det sociale element, fordi det er jo ikke sjovt at være i et godt fag, hvis ens kollegaer er nogle røvhuller. Men det er de gudskelov ikke. Så vi har det jo godt sammen. Det er jo det, der er fantastisk. Det er skønt at være lungemediciner. Så det er jo rigtig, rigtig godt, at det både er, at vi trives sammen fagligt, vi trives også sammen socialt. Så det synes jeg er super stærkt. Det gør bare, at vi skal klappe hinanden på skuldrene og sige, at det er rigtig, rigtig godt at være lungemediciner. Så jeg synes i virkeligheden, at vi skal ikke hædre mig, jeg er selvfølgelig glad for hædren, men vi skal virkelig hædre lungemedicinen og sige, at det her det er et godt speciale, og det er jer, der har gjort det til et godt speciale. Så tusind tak for det, og tusind tak for jer. Og så vil jeg selvfølgelig sige, at jeg bliver super glad, når jeg får sådan en hæderspris, og så vil jeg citere en rigtig god kollega, som ikke er lungemediciner. Han har været med til at forske inden for hepatitis, og var tæt på at få Nobelprisen, og det er Jens Buch, og han er faktisk fra Skive, så alle gode folk kommer derfra. Så han sagde, at den største hæder, man kan få, det er den hæder, man får fra sine kollegaer. Når man får anerkendelse fra sine kollegaer, så er det den bedste anerkendelse, man kan få. Så tusind tak for det.